Generationernes Festival er en festival for alle på Aarhus Ø, men især for dem, der bor i Generationernes Hus. Generationernes Hus er et virkelig fantastisk sted, hvor alle generationer bor under samme tag. Alt fra vuggestuer og børnehaver til pensionister på plejehjem og sågar også handicapboliger. Generationernes Festival er en festival, som er blevet skabt i huset, men hvor jeg er blevet hyret ind til ligesom at stå for arrangementet. Alt fra programlægning, grafisk design af plakater, flyers, indhold både på musiksiden, men også på underholdnings- og indholdssiden. En virkelig fed dag med masser af ros fra både beboere og personale i Generationernes Hus. Forstår du og mangler noget, så tøv ikke med at tage fat i mig. Jeg kan både stå for den kreative del, programlægningen, men også selve den praktiske del. Så ræk ud, så tager vi en snak om, hvad der kan lade sig gøre.